Det første produkt, jeg vil prøve at kigge på, det er sådan fætter her. Det er OnHop fra Google. Google, de laver normalt søgemaskiner. Det er i hvert fald det, vi kender dem for. De har valgt at lave den her, men de har ikke helt lavet den. Det er ikke deres hardware. De har bare ligesom sådan været inde over den, sådan lidt på samme måde som mobiltelefoner. Det er heller ikke, altså Nexus-modellerne er jo heller ikke Google selv, der laver dem. Det er også andre producenter. Der findes to varianter af den her. Der findes den, der hedder, de hedder begge to OnHop, men der findes den fra TP-Link, det er den, jeg har her. Og så findes der en model fra Asus. De ligner hinanden rimelig meget, og overordnet set er featureset og så videre også nogenlunde det samme. Der er nogle små forskelle, men det er ikke afgørende i forhold til den test, jeg laver. Så den her dims, den vil jeg prøve at pakke ud, og så vil jeg prøve at sætte den op og lave nogle tests og sammenligne med mit eget setup. Der er 13 antenner, det er mange. Hvis vi tager en normal konsumrouter, sådan en router, man typisk får ud fra internetudbyderne i dag, jamen så har de måske 5, 6, 7 antenner, sådan lidt afhængig af model. Så 13 antenner, det er imponerende. Spørgsmålet er, om altså, man kan ikke bare sådan ligesom lægge antallet af antenner sammen og så sige, det giver den faktor større performance i forhold til en antenne. Sådan virker det ikke. Det påstås at være fast. AC1900, altså 1,9 gigabit per sekund, det er marketing bagl, som det altid er. Bullshit. Hvis der er et område, der er behæftet med markedsføringsoverdrivelser, så er det wifi, også i den grad. Så hvis man går rundt og tror, at man får gigabit, altså man får den samme hastighed som over et, eller næsten dobbelt hastighed i forhold til, hvis man havde et gigabit LAN, så tager man grueligt fejl. Det er slet ikke det, vi taler om, men det er også fuldstændig ligegyldigt. Det er dækningen, det er stabiliteten af linket, der er det afgørende for brugeroplevelsen. Om din klient den linker med 400 eller 500 eller 600 megabit, det er fuldstændig meget. I praksis, fuldstændig meget, tro mig. Så det påstår sig at være hurtigt, vi får se. Og så påstår det er faktisk meget interessant. 100 plus devices. That is not a typo. Oh yeah. Det er ret imponerende, hvis det er rigtigt. Altså, mere end 100 klienter tilsluttet på samme tid uden problemer. Det er, den er lidt svær at teste, i hvert fald med hvad jeg lige har. Det er lidt mange klienter. Jeg tror ikke, jeg kan komme op på så mange, så det må jeg lige tænke lidt over, hvad jeg vil gøre ved. Men interessant, det er det. Så lad mig prøve at pakke den ud, og så kan vi prøve at kigge på det. Ja. What does each color mean? No light. Så er den ikke tændt. Chok. Blue. Ready for setup. Teal. Hvad betyder det? Turkis? Jamen, jeg kan ikke se farve. OnHop is on and active. Og Amber, something is wrong. Check the Google On app for details. Nå, det er jo meget fint. Hvis det er alt, hvad der er brug for af vejledning, så er jeg imponeret. Så vi har sådan en fin lille, det ligner nærmest sådan en æske med et dyrt ur eller sådan et eller andet lignende. Ohohoho, det er faktisk meget lækkert. Tjek lige det her. Det er meget lækkert lavet. Lad os se, hvordan det ser ud. Den sidder fast! Sådan der. Altså, jeg er ingeniør, så jeg er ude af stand til at sætte design foran funktion. Funktion vil altid være prioriteten hos mig, når vi snakker dimser som det her. Sådan er det. Men det siges, at sådan en enhed her, den har en høj WAF-faktor, wife acceptance factor. Altså, hustruen derhjemme kan sandsynligvis godt lide designet. Det må komme an på en prøve, så det vil jeg sørge for at spørge ind om.
Men altså, som ingeniør og dermed person uden smag, så vil jeg da sige, at den, jeg synes, den er meget pæn. Altså, den føles lækker. En af de ting, jeg godt kan lide ved den, det er, at den vejer. Den er tung. Det føles gedin. Den føles af kvalitet. Det synes jeg er fedt. Der er simpelthen en, selve basen er lavet af metal. Og det betyder også, at den står ordentligt. Det er sgu meget lækkert. Det er sgu meget lækkert. Sådan en dyb, støvet, blå farve. Ja. Jamen, lad os se, hvad der er i kassen. Det var bare en holder. Jeg kan meget godt lide det her. Selve kassen er, den er jeg synes altså, den synes jeg er lidt lækker. Det er meget godt lavet. Selve vejledningen ser ud til at nærmest bare være her. Man skal hente en app til mobiltelefonen. Man skal sætte strøm i den her, og så, ja, så kommer man online, og så er der så en eller anden online-proces for, hvordan man installerer den. Så det er fint nok. Men der er lidt mere hernede. Det må så være noget kabelværk eller et eller andet lignende. Lad os se, hvad vi kan finde der. Ethernet cables og power adapter. Nu gætter jeg på, at jeg nok ikke har den rigtige model. Det har jeg ikke, nej. Ja, det vidste jeg godt. Den er bestilt over nettet, så der skal lige må grifes, men det er jo lige meget. Det finder vi hurtigt ud af. Men input 100-240 volt, så de har dog valgt en model, som virker både i Danmark og i USA. Jeg skal bare lige have en adapter. Fint. Og det her, det er et Ethernet-kabel. Hvad har vi her? Ja. Yeah. Sådan det. Men intet andet. Og det vil sige, det eneste stykke papir, der bare kan minde om en vejledning, det er det her lille stykke pap med forklaring af de fire mulige farver, som dimsen den kan have her ovenpå. That's it. Og så en forklaring her. Det er meget cool. Jeg synes faktisk, det er den rigtige måde at gøre det på, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi at man kan skrive stolpe op og stolpe ned i store, tykke manualer på 37 sprog, som man ser nogle gange på nogle apparater, man køber, hvor det nærmest er sådan en bog. Fordi der er sådan, at alle sprog skal være repræsenteret, sådan, så der er, man kan lære at føre den samme enhed og så bare shippe. Problemet det er mange gange, at det er ufleksibelt. Hvis det er sådan, at det viser sig senere, når det er, man nu er færdig, man har lavet sit produkt, man har skrevet sin fine manual og alle de der ting, enheden er produceret i millioner af styks, og de er alle sammen puttet på lager, og så viser det sig, at et stort flertal af brugerne, de fejler installationen på grund af en eller anden ting i manualen, der er utydeligt på en eller anden måde, tvetydigt, som man egentlig har brug for at opdatere manualen. Så er man på skideren, fordi det er sådan, at det er en stor, tyk papirsbog, der ligger i enhederne på lager, så skal man i princippet jo nærmest, altså i værste fald, have nogle folk til at pakke alle de her ud manuelt og skifte guiden ud. Derfor så sikrer man sig, at altså det her det kan man ikke gøre forkert. Altså sådan, der er ligesom, det vil altid være rigtigt, det der står her. Og så den videre vejledning i, hvordan man installerer produktet, det foregår alt sammen online. Og det vil sige, at man kan ændre det fra dag til dag, eller fra minut til minut. Så hvis der er sådan, det viser sig, at der er et eller andet, man har brug for at klarificere i manuelt, sådan noget, jamen, så retter man det bare, og så er det der. Det er den rigtige måde at gøre det på. Alt andet, det er bare spild af papir. Så hvis vi lige gentager manualen, så står der jo sådan set, at jeg skal forbinde power og Ethernet. Og hvor gør man det hen? Det gør man herinde. Sådan, der er en anden indikation af, at det kunne være derinde, når det foregår. Den er faktisk meget nem at skille ad. Man skal bare lige dreje den en gang, og så kan man lige løfte låget af. Og så har man selve enheden her. Og må ikke den der betyder, at jeg skal... Undskyld larmen. Sådan der. Der er lidt beskyttelse der. Og så har vi... vi har... Lad os se. Power. Vi har en USB, og så har vi to Ethernet-stik. Så ja. Godt. Vi skal have installeret Google OnHop-appen.
på vores enhed. Jeg har en iPhone. Det kan være, du har en Android-phone. Det kan installeres... Ja, selvfølgelig kan Google OneHop installeres på en Android-phone. Det havde været mærkeligt andet. Men jeg installerer den på en iPhone, og så må der være andre, der viser, hvordan man gør det på en Android-phone. Må ikke I kan finde ud af det. Så jeg siger søg, og jeg siger OneHop. Lad os prøve at søge efter det. Google On med et billede af en... en OneHop, må ikke det er den, de mener. Så jeg prøver at hente den og installere den. Lad os se, hvad der sker. Tænke. Så kommer den ned næsten, og der var den. Kom så. Åben. Ja, det må vi jo hellere tillade. Fint. Så står jeg her og ser dum ud. Må ikke jeg skal trykke på sign in hernede i hjørnet. Og så signer jeg ind som mig selv. Så leder den, og så spørger den, hvilken af dem jeg har. Jeg har den fra TP-Link. Next. Så skal jeg forbinde power og Ethernet til min OneHop. For max performance, place your OneHop in plain view. Jeg synes, de sagde, at I havde 87.000 antenner og kunne dække 2.500 kvadratfod. Så det synes jeg da egentlig var sådan lettere fæsent. Men sådan er det. Jeg tænder for min OneHop. Det behøver jeg ikke at vise jer. Det kan I sgu nok godt regne ud, hvordan man gør. Og så ser vi, hvad der sker. Og den står og blinker i blå, ligesom den skulle, så jeg siger next. Locate the setup network and code located on the go to Wi-Fi settings. Okay, beskrivelsen. Okay, ja, så er med. Det, den siger nu, det er, at vi skal faktisk lave tre ting. Først så skal vi kigge på undersiden af Google On Hop-dimsen. Der er et SSID. Det kan jeg se. Setup Network. Og så skal jeg... Så jeg skal sætte min telefon op til at forbinde via Wi-Fi til det sådan midlertidige setup-netværk, som der er. Så det gør jeg. Det må være den, der hedder Setup 2 DFE. Det hedder den nemlig. Og så siger vi V R Y B G. P J F G. Tilslut. Det så ud, som om den blev tilsluttet. Fint. Så går jeg tilbage i Google On-appen. Hvor endte den egentlig henne? Den endte der. Lad os se, hvad der sker. Tænke. Looking for OneHop. Den opdaterer lige softwaren på OneHop'en. Det er fint nok.
Så. Your on-hop is all set. Now what? Jamen, det må vi jo hellere se. Continue. Bum, bum, bum. Tænke, tænke, tænke. Press continue to see what Google can do for you. Og det sidder jeg så og kigger på nu. Det synes jeg jo ikke, hvor meget Google kan gøre for mig. Er den seriøst gået kold, deres app? Jeg trykker desperat rundt omkring på skærmen. Jeg kan prøve at trykke på menupunktet. Nå, det er jo bare mig selv. Det er bare fordi, der er sådan, at jeg er logget ind på min, med min Google-account. Mindre end imponeret lige på nuværende tidspunkt. Hvis jeg forestiller mig, at jeg er en teknisk ukyndig person, der sidder og venter på det her. Hvor længe skal jeg så sidde og kigge på det her? Altså sådan, det er jo grotesk. Jeg tænker, at jeg gør sådan her, og så slår jeg appen ned, og så starter jeg den op igen, og så må vi se, hvad den så siger. Det er godt nok fæsent, hvis det er sådan, at... Okay, så kan vi lige begynde forfra, eller hvad? Nå, nej, den er der stadigvæk på. Nej, ja, okay, ja, nu ved jeg hvorfor. Okay. Ja, ja, okay. Ah, okay, okay. Fint. Den frøs, fordi den ikke længere kunne se Google On-hoppen, fordi som I kan se, så forbandt den tilbage til mit normale netværk, Garbers. Det var selvfølgelig ikke sket, hvis det var sådan, at min telefon den ikke kunne se et netværk, den kendte i forvejen. Så havde den bare ventet på, at det her netværk det var kommet op igen, og så havde den forbundet. Så spørgsmålet er, hvor mange almindelige mennesker det rammer. Men det rammer i hvert fald mig. Godt. Så prøver vi igen. Så prøver vi igen. Google On. Looking for OnHop. Fint. Så kommer vi videre. Set up Wi-Fi. Fint. Jamen, så skal vi jo lave os et netværksnavn. Lad os kalde den OnHop. OnHop test. Et Wi-Fi password. Hvad skal vi finde på? Lad os sige 1, 2, 3, 4. Ej, der skal være 8 karakterer. 5, 6, 7, 8. Sådan der. Så er det et sikkert password. Det er der garanteret aldrig nogensinde nogen, der har brugt før. Det skal lige bemærkes, at under normal omstændighed ville jeg vælge et andet password, men lige nu sidder jeg bare og demonstrerer for jer, så er det sikkert fint nok. OnHop feels right at home. Fint. Det skal den have lov til. Det ser meget fancy ud. Building your network. Wow, hørte I lige det? Den der musik, den kommer fra OnHop'en. Næh. Det er, der er fin bling. Det må man give dem. Der er god bling. Men, ja, okay. Applying your new network settings. Det var meget, der skulle applies der. Jeg er spændt på at se, hvad der kommer ud af det her. Nå, jamen, vi tænker lidt videre over det, og så ser vi, hvad der sker. Indtil videre har det taget lige knap og nap et kvarter, fra jeg begyndte at installere appen. Altså, ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Altså sådan normalt. Hvis jeg bare havde købt et eller andet normalt accesspunkt, og det eneste, jeg skulle sætte op, som det er jo sådan set det eneste reelt, jeg har sat op indtil videre, det er et SSID og en WPA-nøgle, så synes jeg egentlig, at jeg synes, det tager lang tid, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, den er langsom, den her opsætning. Når jeg tænker på, hvor lidt det egentlig er, der sådan ligesom reelt set, altså... Næ. Jamen, vi ser, hvad der sker. Boom, you're almost done. Follow these final steps to get online. Godt. Ja, okay. Ja, selvfølgelig, fordi... Ja, nu siger den så, at jeg skal skifte til det nye Wi-Fi. Det kunne den jo have overvejet at sige før os. Altså, da der var sådan, at
den havde restartet, og så appen, den skulle finde den igen. Der kunne de jo godt have skrevet det der. Nå. Fint. Godt. Jamen, det prøver vi da. Så vi siger done. Og så siger vi bum, bum, bum. Indstillinger. Onhop test. Og så skal vi lige det yderst hemmelige password. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tilslut. Smask. Så har jeg mig et nyt netværk, Wi-Fi-netværk, baseret på Googles OnHop. Lad os se, om vi så kan snakke med den. Der er virkelig bling i det her med fine fyrværkeri-ting. Og så siger vi hvad? Okay. Jamen fint. No need to worry, but... Ja, OnHop er forbundet til en anden router. Det er sådan set... Ja, ja, det er den jo selvfølgelig. Det er dog ikke ligesom, det kan jo ikke være anderledes. Den her Google OnHop har jo ligesom ikke et DSL-interface eller et fiber-interface, så i sagens natur er den jo ligesom nødt til at sidde bag en router. Man kan selvfølgelig sætte sin router i bridge mode, og så lade den her være routeren. Der er to netværks... stik, så man kan også godt altså rute LAN ud, men ja, det ved jeg ikke, om jeg gider dims med. Det vigtigste for mig, det er at teste Wi-Fi-delen. Så dismiss til den. Og så siger vi Wi-Fi access. Skal vi se. Så kan man lave guest networks, og man har sit almindelige og overview, og det var så det. Jamen, så tror jeg ikke, der er forfærdeligt meget mere. Vi kan prøve lige at klikke på den der. Hvad er det? Så tester den hastigheden. Burde få noget, der er tæt på 100 megabit. For min vanlige internetforbindelse er 100 megabit symmetrisk. Og jeg sidder en meter fra OnHop-routeren, så der burde være nogenlunde pænt hul igennem. Lightning fast. Ja. Okay, 81, 85. Jeg havde egentlig regnet med noget, der var måske omkring 10 megabit højere. Nå. Det var det.